Ja, jeg er super stolt over drengenes indsats. Spillerne skal have en kæmpe cadeau for det, de gjorde i dag. Det var forsvarsmæssigt fornuftigt. Igen synes jeg, vi ser solide ud i forhold til, hvordan vi hjælper Flø dernede. Mister lidt initiativ i nogle perioder af kampen, og så synes jeg, vi scorer 4 flotte mål, og kunne også godt have scoret på stykker mere, så jeg er glad for indsatsen, og glad på alles vegne. Jeg fik en rigtig, rigtig god start med Peter Christiansen, scorede til 44 sekunder. Hvordan var det ligesom at få det her mål til at komme i gang med det hele? Og det er jo klart, for følelsen i kampen er det jo rigtig godt, men omvendt, dem der har spillet ved også godt, det kan også lige pludselig gøre det hele knudret, sådan at være foran tidligt, men jeg så et hold, som specielt i de første 20 minutters tid, 25 måske, moste på, og som virkelig, synes jeg, gav folk omkring noget, hvorved at vi også kunne forvente at få noget tilbage, og det var også en sand fornøjelse at føle, at man blev båret frem. Så er det nogle døde faser, som jeg også sagde før undervejs i kampen, men sådan er det også i øjeblikket på tunge baner og tidligt her i februar måned. Som du siger, båret frem efter kampen, fejre med fansene. For første gang også for dig, som her på Sydvogn Park, hvordan var det egentlig at kunne fejre med dem? Jamen, som jeg lige sagde ned til drenge, det er helt sikkert den længste jubelscene, jeg nogensinde har været en del af og fejring. Så det er dejligt, det skal jeg forhåbentlig gøre mig vant til, sådan så det er. Det bliver gentaget gang på gang. Men nej, altså jeg synes jo, jeg sagde både loungen før kamp, jeg tror også, jeg sagde i optakten til dig, at det er jo noget, vi skal gøre os fortjent til. Så det er dejligt at se, at responsen er, at de var tilfredse med det, de fik i dag, ud over pointene her, ud over indsatsen, så også der var noget attitude i drengene, som jeg synes, at vi alle sammen kan forhåbentlig forbinde os selv med. I optakten talte jo som vigtigheden, det her med at få en god hjemmebane her på Sydvogn Park. Nu har vi fået en rigtig, rigtig god start. Hvad betyder det? Nå, men altså et fort, det er jo altid sådan noget, vi taler om i fodbold. Vi vil gerne have, at det skal være rigtig svært at komme her og spille. Det synes jeg, vi har nogle omgivelser, som kan være med til at gøre, vi har en bane, som der kan spilles fodbold på, som også i dag, synes jeg, på trods af svære betingelser, at der er nogle folk, der har gjort flot klar til os. Masse mennesker, der gider at komme og støtte os. Og så er det klart, så er det jo gentagende gange med nogle præstationer, hvor det er, at vi føler, at vi er bedre end dem, vi spiller mod, og det følger vi bare i dag.